Hej og velkommen her til mit kontor. Og det ligner jo ikke sådan et traditionelt mødested som Google Meet eller Teams eller Zoom. Her er du nemlig sådan en lille figur, som du selv kan styre rundt, så du kan gå hen på kontoret til de områder, du har brug for. For eksempel kan du gå hen på en stol og sidde og arbejde uforstyrret, eller du kan gå hen til nogle andre og sidde med dem. Og nu er det kun også i det her lille oplyste rum, der kan høre hinanden. Så det er altså ikke mig, som driver det her kontor, der kan tildele dig breakout rooms. Det styrer du selv, og derfor synes jeg, det er et super godt kontor, når du skal arbejde med dine opgaver, men samtidig gerne vil have noget sparring med andre. Så lad mig lige vise dig lidt mere rundt. Her hvor jeg sad før, det er sådan nogle små kontorpladser, hvis du vil have arbejdsro. Og her kan du arbejde uforstyrret. Så kan du også sætte dig i sådan nogle grupper, hvis du gerne vil sidde sammen med nogen. Måske vil I ikke sidde og snakke, men det kan være godt lige at have den her mulighed. Ligesom på et almindeligt kontor, hvor man lige kan spørge sidemanden om noget. Og på den måde kan man hjælpe hinanden, hvis man har brug for det. Så kan du gå over i køkkenet, og når du er her, så viser du de andre, at du har brug for en pause. Og så kan de komme hen, og så kan I tale om noget andet end arbejde. Nu prøver jeg at sætte mig her ved Line. Hun har sat sig her, fordi hun gerne vil have mulighed for at tale med nogen. Det viser hun ved at sidde i sådan et fællesrum. Som i andre af de her mødeprogrammer, der kan du gøre billedet større, så vi bedre kan se hinanden. Det her, det er en optagelse, så det passer altså ikke med det, jeg siger. Hernede i bunden, der kan du se de forskellige ikoner. Man kan skrive til hinanden, og der er også, du kan dele til skærm. Sådan helt ligesom på Zoom for eksempel. Cirka en gang om ugen afholder jeg de her arbejde sammen dage online her i kontoret. Det er oftest tirsdag fra 10 til 12, og du vælger selv, hvor meget af tiden du vil være her. Du kan bare komme ind helt kort, stille spørgsmål og så smutte igen. Eller du kan sætte dig og tage en plads og arbejde, og måske stille spørgsmål igen til mig eller til nogle af de andre. Der er mange, der synes, det er en rigtig god måde, det her med at få afsat tid til at komme videre med sin hjemmeside, og så vide, at der er hjælp at hente, og det er også motiverende, at der sidder andre, som også arbejder med deres hjemmeside. Så jeg håber, det her kontor, det kunne være noget for dig, hvor du kan komme ind, få arbejdet videre, få noget hjælp, noget støtte, så du kan få lavet de der ting på din hjemmeside, som du så gerne vil have arbejdet med og afsluttet. Når du er herinde, så skal jeg nok hjælpe dig med, at du får det gjort. Tak fordi du kiggede med. Hej hej!